Hej og velkommen til. I den her video skal vi kigge på, hvordan vi får de Sonoff-enheder, vi flashede sidste gang, ind i Homey, sådan så vi kan bruge dem i Flows på et senere tidspunkt. Så lad os se at komme i gang. Vi kan starte med lige at se på, hvilke apps vi skal bruge. Som vi ser her på skærmen, så har jeg et sted den app, der hedder Sonoff. Og jeg har også den her, der hedder MQTT Broker. Og det er de to apps, vi skal bruge i dag. Hvis vi starter med at klikke os ind under den her MQTT Broker, så skal man lige have oprettet sig en bruger hernede i bunden, hvis man gerne vil have det bare en lille smule sikkert. Men udover det, så er der ikke rigtig noget, der skal sættes op herinde. Så lad os komme over og få kigget på telefonen i stedet for. Hov, jeg var forresten lige ved at glemme. Vi skal også lige ind på selve Sonoffen. Fordi at vi skal soft genstarte den lige om et øjeblik, så det bliver vi nødt til lige at have gjort klar. Sådan der. Vi skal også lige kigge på selve konfigurationen af Sonoffen. Hvis vi går ind under Configuration og ind under MQTT. Heroppe i det øverste felt, der har jeg IP-adressen på min Homey. Og i klient, der har jeg et navn, der beskriver selve Sonoff-enheden. Og så har jeg samme brugernavn og password, som vi oprettede i før over i selve den der MQTT-broker. Selve topicet og full topic er ikke så vigtigt i den her sammenhæng. Så klikker vi op på plusset oppe i hjørnet og siger, at vi gerne vil tilføje en Sonoff-enhed. Og så normalvis så vil jeg jo være fristet til at trykke på den der basic, der er i første række, eftersom at det er en Sonoff Basic med Tasmota firmware. Men det prøvede jeg sådan set her den anden dag, og det der skete, det var, at den fik en rød trekant på og ikke virkede. Men vi kan lige prøve det for at se, om det stadig virker sådan. I MQTT Broker kan vi skrive 127.0.0.1. fordi at MQTT-brokeren er installeret på samme enhed, altså på selve Homey. Og i brugernavn og password her, der har jeg lavet et midlertidigt password. Det er min Sonoff-konto her. Og der skal man lige huske, at selve appen her, den prøver på at starte med stort begyndelsesbogstav. Nu kan vi også se det på telefonen her, når jeg klikker ned i password-feltet. Så man skal lige klikke store bogstaver af, hvis man har brugt små bogstaver til at starte med, og det samme i øvrigt også op i brugernavnet. Åh, hvad fanden skriver jeg her? Sådan der. Næste. Og så skal vi soft reboote selve Sonoffen. Så det gør vi lige herover i webinterfacet til den. Så siger telefonen her, at der er en ny Sonoff. Den tilføjer vi, og så bliver den vist med rød trekant på, og det var sådan set også det problem, jeg havde her sidst, hvor den så ikke rigtig vil connecte, lige meget hvad pokker jeg gør, så er den ligesom offline, også selvom selve enheden jo i virkeligheden ikke er offline, så vi fjerner enheden igen, tilføjer en ny enhed, Sonoff, den her gang der vælger jeg generic Tasmota. Og igen udfylder med 127.0.0.1. Bruger navn. Og næste. Og så software rebooter vi igen. Eller soft rebooter hedder det så. Og så vælger vi herude, at det er en Sonoff Basic. Og trykker plus og add device. Og nu er den så tilføjet uden røde trekant, og hvis vi prøver at trykke på den, så kan man høre min 3D-printer i baggrunden, den starter. Og det var egentlig det hele. Nu kan jeg rename den og flytte den over i de rigtige rum og så videre, ligesom man gør med alle sine andre enheder. Så må jeg jo bare leve med, at der ikke er en fin lille Sonoff Basic på ikonet, men at det er et generic ikon. Det ser ud til at virke en gang imellem, når man tilføjer den med Basic-ikonet der, men ikke hver gang. Til gengæld så har jeg ikke haft nogen problemer med at tilføje med generic-ikonet, så ja, så må det være sådan. Hvis der er nogen af jer, der har nogle andre oplevelser med Sonoff-appen, eller andre måder at tilføje det på, så man altid kan få det rigtige ikon, så tag lige og skriv det ned i kommentarfeltet, og ellers ses vi bare i den næste video.